sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne lave en nejlak-video og håber, I kan lide den. Hej og velkommen tilbage. Nu vil jeg vise jer de ting, man skal bruge. For det første skal man bruge noget tape. Og så skal man bruge 2 nejlak. Og jeg ved ikke rigtig, om det kommer fra H&M, men den der kommer i hvert fald fra H&M. Og den her, den kan være tyk og tynd. Og vi skal bruge den tynde i dag til at lave mønstre. Hej, så er vi tilbage igen. Nu har jeg lægget sådan et stykke tape sådan på den halvdelen og deroppe ved toppen, fordi så kan jeg lægge et lyserødt lag her, lige så fint. Så det vil jeg bare godt gøre. Og forresten, det er den her. Så den lægger jeg bare på. Så har jeg puttet den på. Ja. Og så er det, at man piller den af. Og ja, så kan man lige tage noget papir, hvis den lige har ramt. Så den ser sådan ud. Indtil videre. Så tager jeg den her. Og den ligger altså på det andet lag, men den behøver jeg så ikke at se på. Fordi ellers så kan den anden nejlak gå nemlig af. Og næste, der putter jeg et sort lag imellem. Ja. Og sådan her ser den så ud til videre. Så tager jeg den her. Ja, og så vil jeg lave sådan nogle tiktakker imellem. Det kan godt være, at I ikke kan se det, når jeg gør det, men I kan se det bagefter. Ja, og sådan her ser det så ud. Og den synes jeg er rigtig pæn, og ja. Jeg gør sådan, at det lignede, at det løb, fordi det synes jeg så rigtig fedt ud. Ja, og det her det blev så resultatet. Det synes jeg så rigtig flot ud og fedt ud, så ja. Og husk at kommentere, abonnere og give like, og vi ses. Hej!